Så tror jeg vi optager. Hej venner, Andreas her, og jeg skrev på Facebook, om I gad se mit nye setup. Så ja, I virker som om I gerne gad se det. Det bliver lige, jeg er nok lidt monoton lige nu. Jeg er lidt træt om på skole og sygdom og sådan lidt, men jeg tænkte at jeg kunne vise jer værelset alligevel. Så det første man ser når man kommer ind, det er min beskidte shorts og min seng, som jeg ikke rigtig har ryddet op i. Så har vi min hylde med min forskellige spil. Jeg har lavet to. Jeg skal lige fokusere. Hvordan er det nu jeg gør det? Sådan der. Der har jeg 2 bunker Xbox-spil, og så har jeg nogle gamle PC-spil som Diablo 2 og World of Warcraft og Call of Duty 4. Så her ligger en masse skrav. Min bærbar, som ikke rigtig virker, så er det godt mere. Og min gamle iPod med mit slidte headset. Så har vi en badeand. Sådan skal der jo være her. Og Simpsons plakat. Der er også en Simpsons plakat ting herovre, som er et kalender, ikke en plakat. Ja, så har vi vinduet. Jeg prøver lige, så vi kan få det åbnet. Eller hedde den her op. Sådan der. Når man nu lige kan se ud af vinduet her. En anden Simpsons plakat. Og ja, så det var her hvor min computer stod før. Nu mangler jeg lige at rydde lidt op. Der står min Xbox her. Mit 12-bit headset er her. Så routeren og sådan en splitterdæmmer, så alle kan være på LAN. Og så mit nye bord med småkager og te og det hele. Og jeg ved ikke om der er så jeg ved ikke om der er så mange der ved det, men jeg ved ikke om nogen af jer ved det, men jeg har rigtig ondt i hovedet. Og så jeg har fået mig sådan et køre op og ned bord. Sådan et jeg har lige glemt det rigtige navn for det, men vi kalder det køre op og ned bord. Så man kan hæve, så jeg kan stå op når jeg får en PC'en. Og det burde så gøre at jeg retter ryggen ud og ikke spænder så meget. Så det er meget fedt. Så kører jeg ikke sådan et sort tema af en eller anden grund. Jeg havde ikke engang tænkt over før jeg gjorde det. Så med min Blue Snowball mikrofon og min guitar, som jeg lige begynder at prøve at spille lidt på igen, er ekstremt dårlig. Jeg kan ikke finde ud af noget som helst. Så ja, hvis I ikke følger mig på Twitter og Facebook, så er der link nede i beskrivelsen. Jeg håber I ser hele den her video igennem. Jeg skal nok til at uploade lidt flere videoer. Og nu jeg sad her den anden dag, eller hvad var det, her i weekenden til klokken lort om natten og redigerede lidt video. Så jeg tror jeg vil smide sådan noget montage-agtigt værk, sådan et lille halvt minuts klip ind. Nogle klip jeg fik af Strandvig, som jeg sad og prøvede at redigere. Så må jeg lige fortælle mig hvordan jeg gjorde det. For ja, normalt redigerer jeg ikke rigtig videoer. Så men jeg kan lige prøve at vise jer tidslinjen. Mit redigeringsprogram er jo Sony Vegas, så det er det jeg sad og lavede i. Håber I kan se noget. Jeg fokuserer lige. Jeg skal gerne åbne det til nu. Men det er undskyld hvis det går lidt langsomt. Sådan der. Jeg kan lige vise jer tidslinjen før den begynder. Den del I kommer til at se, det er det her stykke. Så, men Strandvig, det er vel så også et slags shoutout til dig. Jeg har snakket med en der hedder Strandvig over Skype et par gange, når jeg snakker med de andre Skype-venner. Jeg har spillet et PC med ham. Han er rigtig god til at snipe og uploader sådan nogle sjove videoer en gang imellem. Så ja, jeg fik lov til at redigere nogle af hans klip. Og jeg har lavet et lille 2 klips montageværk eller andet. Så det kan I komme til at se i slutningen af videoen. Men ja, flere videoer på vej. Jeg skal bare lige have stemmen helt igen og sådan. Og så ja, det er egentlig bare det. Vi ses alle sammen. Håber I kan se hele vejen igennem. Og håber også I lige ser den der montage der kommer til sidst. Så ja, hej.